Ej, really? Hvorfor kunne vi ikke have løbet ind af den her dør til at starte med? Det er bare overhovedet ikke fair, det der. Han dør på... Han kan ikke tage en chop-chop. Er han dum? Yo, hvad så allesammen? Og hjertelig velkommen til endnu en ny video. I dag så sidder vi inde i Fortnite. Og det er simpelthen fordi, at vi skal lave en challenge i dag. Og jeg sidder godt nok alene, men det skal nok gå alligevel. Jeg skal simpelthen lave en speciel challenge. Og jeg ved ikke, om jeg har læst den på titlen. Det kommer nok til at hedde noget med, kan man vinde ved at kun bruge det første våben, som man finder. Fordi det er simpelthen det, vi skal i dag. Vi skal simpelthen prøve at vinde ved kun at bruge det våben, som man finder til at starte med. Det vil altså sige, hvis jeg finder sådan en her til at starte med, som det aller første våben, så må jeg kun bruge det hele gamet og prøve at vinde med det. Jeg må gerne tage materialer, jeg må gerne have granater og sådan noget, men det første skydevåben, man finder, det er altså det, man skal prøve at vinde med. Så alle andre våben end skydevåben, det gælder. Så kan man vinde med det første skydevåben, man finder? Det er i hvert fald det, vi skal. Så jeg håber, at I vil nyde den her video her. Hvis I gerne vil se flere challenges, husk at smide et like. Hvis I gerne vil se mere til mig og min kanal, så husk at gå ned og subscribe. Så kan det også være, at I kommer op og bliver dagens subscriber, ligesom den person, som er på skærmen lige nu. Så i hvert fald stort tillykke til dig med at blive dagens subscriber. Som sagt, hvis man godt selv tænker det, skynd jer ned, abonner på kanalen, tryk på klokken. Det kan være mega nice. Og så lad os prøve at se, om vi kan vinde. Jeg ved, at der er sygt meget godt loot hernede, så vi prøver at få en masse healing dernede. Og det er også rigtig godt med den måde, som bussen den flyver ind over på lige nu. Fordi så kan vi simpelthen, jeg tror ikke, der er så mange, der har tænkt sig at lande hernede, fordi det er helt nede i bunden. Så nu håber vi simpelthen, at vi kan prøve at vinde det her game her. Det er længe siden, jeg sidst har lavet en challenge i Fortnite. Det er faktisk rigtig længe siden. Hvis I gerne vil se mere af det, så husk endelig at smide et like. Det kunne være så fedt i hvert fald. Nu har jeg så allerede sagt det to gange i den her video her, så lover jeg mig selv, at jeg ikke ser det i næste video overhovedet. Det er dumslag der, ikke? Okay, vi prøver i hvert fald at lande. Det er lige før, vi skulle tage den der chest der, og så tage riften. Nej, vent, det er det første våben, vi finder. Jamen, så må vi lige prøve at se. Det skal næsten være en chest. Det håber jeg virkelig, det er. Kom nu. Okay, en blå ære. Okay, det er den, vi skal bruge. Og der er en kiste herinde. Vi skal lige prøve at få noget healing. Det vil være smart. Der er en kiste ovenpå, kan jeg høre. Okay, vi må ikke tage det her våben. Vi kan godt lige tage nogle materialer. Der var der var næsten nok til, at vi kunne bygge os op der. Okay, der er det en... Hvorfor kan jeg ikke? Jeg skal altså lige op her. Hallo, sådan der. Lad os lige se. Jeg håber ikke, der er nogen her. Det der tager vi. Vi tager noget healing. Det tror jeg er en god idé. Okay, vi skal lige have nogle skud her. Vi har ikke nogen shotgun. Var der en? Hallo? Der. Okay, der er simpelthen en lige her. Hvor blev han af? Lad os lige prøve. Nej, nej, nej. Nej, hvad? Han healede. Nej. Ej, hvor er jeg dårlig. Okay guys, vi er inde i næste game. Vi hopper med det samme, fordi jeg vil gerne lande ned i et risky. Så ja, jeg ved godt, der er en lille smule risky, men og jeg ikke har nogen humor overhovedet. Vi lander der alligevel. Men jeg håber lidt, jeg kan få en shotgun måske. Ah, det er bare ikke så godt i late game måske. Jeg skal ikke have en shotgun. Hvad skal jeg have? Altså en SCAR, det vil helt klart være fedt måske, eller en SMG. En SMG, det ved jeg ikke. Det er svært, når man er alene, og man skal have et våben. Det er måske en lille bit smule svært. Håb på, der er en kiste her. Giv mig en bandage. Kom med et godt våben. LOL, okay, det bliver et interessant game, det her. Det bliver et virkelig interessant game. Og vi har en grappler. Det bliver sjovt, faktisk. Okay, der er en her. Vi skal lige nakke ham her først, tror jeg. No, no, no. Okay. Nej. Nej, okay. Well, det er altså også snyder, han har sådan en SMG der, når jeg bare må have en bazooka. Det er jo lige før, at det ville blive betegnet som hack. Det er der altså ikke fair. Well, og der døde han. Well, og der døde han. Okay, fair nok. Der var godt nok mange her. Vi tager et nyt game. Okay, vi har simpelthen en ny plan der. Land i Tomato... hvad den hedder? Tomato Temple? Ja, det var lige det, som jeg havde på tungen, som jeg ville sige. Men vi lander i hvert fald her. Og så håber vi på, at vi kan få et ordentligt våben. Indtil videre, så har vi faktisk fået gode våben. Det har været nogle rigtig gode våben. Jeg har bare været virkelig elendig til at bruge dem. Ja, mega nice. Det er slet ikke våbenes skyld. Det er faktisk min skyld, så det er jo godt at vide. Well, vi lander heroppe, hvor der plejer at være en kiste. Og så håber vi på, at vi kan få et godt våben i den kiste. Nice, der er ingen kiste. Oh nej, det er lort. Okay, første våben. Og han har en shotgun, ham der. Ej, det er simpelthen løgn. Det er simpelthen løgn. Og vi kan ikke... Og der er også nogen deroppe. Åh, nej. God, hvorfor teamer de? Gå væk med dig. Okay. Nej, jeg er så elendig. Jeg er legit lost på, hvor vi skal lande nu. Vi er inde i næste game. Jeg aner ikke, hvor vi skal lande, fordi jeg vil rigtig gerne prøve at overleve den her gang. Så jeg tænker måske, at vi prøver at lande ved... okay, jeg er helt lost. Vi lander her. Det er en god idé. Det er en rigtig god idé. Vi lander lige der. Sådan der. Det bliver bare helt perfekt, det her. Vi får masser af kills. Eller, det gør vi nok ikke. Der er nemlig ikke nogen. Og det er også det, som vi gerne vil have. For vi skal have noget healing først. Så skal vi have et våben, som forhåbentlig er godt.
Og så ser vi lige, om vi kan lande med et ordentligt våben. Vi prøver at finde en kiste. Fordi det første våben, vi finder, det skal altså helst være for en kiste. Der er de bedste våben, forhåbentlig. Der er seriøst bare ingen. Okay, vi bliver nødt til det. Der var et våben herinde. Okay, fair nok. Vi må bruge det her. Og så var der ingen kister nogen steder. Det var bare helt perfekt. Det var nice. Ingen kister i nogen af de her hjørner her. Og der ligger oven i købet en blå tag deroppe. Det er da godt nok forfærdeligt. Vi skal... Og der ligger endnu en blå tag. Okay, vi tager altså en masse... Nej, det er jo ligegyldigt med de der skud der. Vi skal bare have miniskud. De der mini bullets. Ej, really? Hvorfor kunne vi ikke have løbet ind af den her dør til at starte med? Det er bare overhovedet ikke færdigt der. Så det er jo godt nok. Vi har ikke noget long range. Jeg ved ikke helt, hvad vi gør. Vi må bare løbe helt tæt på dem og se, om vi kan vinde et game, hvor vi kun bruger det her våben her. Det bliver altså svært. Jeg tror, det bliver den sværeste challenge, jeg har nogensinde lavet. Jeg ved ikke, om vi kommer til at kunne klare den. Ellers så må vi prøve at klare den på en stream også, måske, hvis der er stemning for det. Det må I skrive. Hvis vi ikke klarer den i den her video her, så må I skrive, om I gerne vil se det på en stream, at vi prøver at klare den her. Fordi det er en sjov challenge. Jeg synes, den er udfordrende, men den er altså godt nok også svær. Så jeg ved det ikke. I don't know. Lad os prøve at se. Vi skal i hvert fald have en masse materialer, tror jeg. Vi skaffer i hvert fald lige en masse. Nej. Vi skal ikke derover. Vi har ikke en chance mod de der sindssyge byggere inde i tiltet. De nakker også hinanden. Okay, well, vi er på en top 39 lige nu. Det er faktisk okay. Det er okay. Vi er over halvvejs, som man nu siger, når man er over 50. Det er jo godt nok. Oj, der er et shield hand. Vi sætter også de her. Vi skal ikke gå efter kills. Jeg ved, det er måske sådan lidt... Junix, du kan godt lige gå efter de der kills der og sådan noget, men... Trust me, det dør jeg på. Jeg har kun en SMG. Jeg skal ikke op i nogen kæmpe fights eller noget. Så er jeg død. Det kan jeg lige så godt sige. By the way, hvis I ikke ved det, så har jeg åbnet min Minecraft server. Jeg har startet en serie derinde. Jeg har lavet 2 episoder derinde allerede. Så det er mega nice. Den næste episode, den kommer op i morgen forhåbentlig. Og den kan jeg glæde jer til jer, som følger med i den serie i hvert fald. Men til jer, som ikke har fulgt med, og så jer, som ikke har set serien endnu, så håber jeg da, at I har lyst til at gå ind og se den. Den er mega nice, den server der. Det kan jeg da lige så godt bare sige. Vi skal altså bare lige have nogle skud. Og det skal helst være sådan nogle mini bullets. Granater, det kan vi også godt bruge. Det er super, perfekt, granater. Let's go, nogle bullets der, og et big shield. Sådan, det er faktisk lige det her, som vi løb ind i shift i før. Jeg havde lige glemt, at jeg havde slået det der til, hvor man kan samle dem op på sådan en smart måde. Der plejer også at være en kiste her. Den er blevet taget. Okay, nej, er den det? Jo, den er, okay. Og der er 25 tilbage, det er bare helt perfekt det her game jo. Flere granater, er der også en kiste herinde? Det var der faktisk, lol. Nice, okay. Vi er ikke helt lost, hvad har vi her? Et big shield, der gør godt med, og vi må ikke tage noget andet. Oh my god. Det er altså en svær challenge det her, men jeg er på top 24 lige nu. Hvilket er rimelig imponerende. Vi snakkede om den der server der, og i hvert fald så kan I join serveren. Der vil være IP nede i beskrivelsen til min Minecraft server. Så hvis I har lyst til at join, så kan det være mega fedt at have jer derinde i hvert fald. By the way, en nyhed som jeg har at sige til jer, det er at jeg skal klippes i morgen. Det er nok også rimelig meget på tide, vil mange sige. Jeg ved ikke hvad I synes om det. Der er nogen der måske synes at det er nederen og sådan noget, fordi at jeg er sådan lidt, altså mit hår, det er sådan lidt det der repræsenterer mig. En eller anden mærkelig grund, jeg ved ikke lige hvorfor det er det. Men jeg har altid haft sådan noget lidt mærkeligt hår. Nogle mærkelige farver, jeg ved ikke hvad. Og sygt mange krøller, og sygt langt, og sygt kort, og sådan lidt, det er forskelligt. For det meste langt. Men i hvert fald, så skal jeg klippes i morgen. Og det bliver mega nice. Det har jeg glædet mig til. Så det bliver i hvert fald fedt. Og så, så kan I prøve at skrive ned i kommentarfeltet, hvad I tror for en frisyre, jeg skal have. Det bliver i hvert fald super spændende. Så der kommer en video i morgen, hvor at jeg har noget andet hår. Det bliver spændende, det bliver rigtig spændende. Vi er også inde i zonen, det er helt perfekt. Vi har ikke mødt nogen endnu. Det er sådan, det skal være. Det er bare nice. Jeg tænker, det er en god idé at skaffe en masse materialer, fordi vi har altså kun den her SMG her, og det er ikke ligefrem fordi, at hvis vi kommer i fight, at vi så kan gøre noget, hvis altså det er long range og sådan noget. Så det eneste, vi rent faktisk kan gøre, det er at kaste nogle granater og bygge os til, så vi ikke bliver skudt på. Det er min taktik. Og så har vi en masse shield og sådan der, så det er bare super. Vi kan også bare gemme os i en busk. Det vil bare være en lille smule kedeligt, så det er ikke rigtigt. Altså, jeg vil ikke rigtig tage det som en win at gemme sig i en busk. Det synes jeg ikke rigtigt. Selvom det er en meget smart taktik engang imellem. Jeg har fået et win på det engang, men det er også kun den ene, hvor jeg gemmer en busk. Det var sådan helt i starten stort set. Så ja, det tror jeg der er mange der gør lige i starten, når de joiner gamet. Okay, jeg kan høre en kiste der er herinde, og der er også nogle skud her. Sådan der, super, vi fik nogle skud. Flere skud, sådan der, mand. Vi kan altid bruge skud, det er faktisk det eneste. En trap. Det kunne være sjovt at... Okay, vi gemmer os inde i det sidste hus. Vi skal bare lige have den næste zone her, så vi venter lige på den næste zone. Og så sætter vi en trap ind i det hus, og så prøver vi at se, om vi kan få et win på det. Okay, så er det nu. Hvor lander den? Okay, den lander der. Er der et hus her, vi kan gemme os ved? Kan ikke løbe derover, der er for langt. Vi tager det her. Lige der. Håber ikke, vi bliver opdaget. Der er 12 tilbage. 12 tilbage. Guys and girls, det er insane det her. Er der et hus hernede? Det skal der være. Skulle det ikke være lige her? Er der et hus dernede? Der er sådan en lille skur her.
Skal vi sætte os der? Er det så ikke større chance, hvis den lander her? Tør vi at løbe derover? Det gør vi. Vi løber derover. Vi kan gøre... Okay, de fleste... Jeg tror ikke, der kommer nogen fra den her side af. Det prøver vi. Sådan der. Og sådan her. Bum. Vi kan selvfølgelig blive skudt derfra. Skal vi smadre den her måske? Nej, det skal vi ikke. Den skal vi ikke smadre. Vi sætter os her. Så håber vi på et win. Lad os se. Vi venter bare lige på den næste zone, hvor den lander. Vi har sat en trap herinde, så hvis folk de kommer løbende ind i vores hus, så er de altså rimelig døde. Oh my god, jeg kan høre, der er nogen, der tyder med sniper nu. Tæt på. Det er lige legit lige heroppe. Det bliver spændende. Hvor lander zonen? Please land med mig. Please. Oh, dammit. Og der er ikke nogen hus derovre. Der er selvfølgelig den helt deroppe. Den er bare farlig at gå efter. Det der, det er nogle sten, der ligger dernede, jeg er ret sikker på. What? Hvordan kunne han det? Hvad? Ej. Okay. Nej, nej, jeg vil ikke dø. Nej, hvorfor død? Han havde pistol. Hvor mange gange skulle jeg skyde ham med det våben? Han havde 2 kills og 3 HP. Jeg gider ikke mere. Jeg gider simpelthen ikke mere. Nu dør han på det der. Han dør på... Han kan ikke tage en chok-chok. Er han dum? Jeg døde seriøst til den største nu. Og han ødelagde min challenge. Han ødelagde min challenge. Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Og han døde. Åh, jeg dræbte næsten en til min trap. Nej, hun står der stadig. Hvad laver hun? Er hun dum? Okay, det er hun ikke. Hvorfor trappen dræber hende ikke? Ej, okay. Det er heller ikke fair. Hun stod inde i min trap, og så kan hun bare drikke videre. Well, det var i hvert fald det game. Jeg håber, at jeg nyt videoen. Hvis I har, så smid en like. Subscribe til kanalen, hvis I er nye, og hvis I gerne vil se flere åndssvage challenges. Det kan være, at vi tager den her challenge op igen på en livestream, hvis der er stemning for det. Men ellers så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I ser med. Hej hej. Before we have a sun, then we'll be alright.